masse er enorm, og jeg er stolt af dens form. Den er så ganske kolossal, så hjertegribende total. Den rager op til tredje saler, hvis det bare var det. Den tuder som et hornsignal og sejler som en kæmpe val og henter international beundring og succes. En lidt bizarre cigar, hvor herre lagde sin kærlighed i det her eksemplar. Jeg får jer blanket af.